Kom nu. Kom nu. Gør det. Kom nu, Andreas. Du skal ikke fordyre sig for, at du pengene. Kom nu. Bare luk det på munden. Nej, ikke slutte, mand. Shit. Okay, ja. Nu var det bare. Hold kæft, hvor er du lækker. Nej, 3. Wow, det fucking Det er fint. Ej, Halla, skal vi ikke se? Hallo. Nej, kom nu. Eller 2. Hallo. 3, og så får du ikke nogen. Kom nu. 3, og så får du ikke nogen penge. Hallo, nu har du spist ind til kæft. Det er ikke særlig meget. Bare hold det for næste. Luk øjnene. Så bare kør ind. Er du klar over, hvor grimt det smager? Bare ind. Bare ind. Kom nu, Ligesom. Spis. Det er ligesom. Det er bare lorteøl. Kom nu, Andreas. Wow, fucking 3 kopper endnu. Se så, det er penge. Du skal have taget det der. Hvor ses tunge, mand. Eller gå her så. Prøv at se alle de penge her. Prøv at se alle pengene. Eller så er det bare lys. Kom nu, Andreas. Du må godt tage sådan der. Flok det rundt omkring. Ja, sådan der. Lad tænde lys. Lad tænde. Jeg kan ikke se noget. Money. Jeg vil være med til billedet. Jeg har til billedet. Nej, I tager ikke billeder. Tænk dig også. Det er filmen. Fucking klamt der. Ja, det er vores problem. Kom. Jeg skal have 500 kroner. Ja. Kan jeg tænde nu? Tænder I lige... Vi vil slukke det langt over. Ja, så luk lige gardinen. Du ikke se, at det kommer. Kom nu bare. Ned med det, Andreas. Kom nu. Men jeg kan se det skide, mand. Hold nu kæft, jeg har blitz på. Nej, så meget. Hvem slukker det sidst? Det var... Prøv nu lige at tænde Kan jeg igen. tænde nu noget lys? Spis noget. Vi kan ikke se det. Nej, gør ikke. Gør det. Tænd nu noget lys. Jeg bare tænde lidt lys. Spis ingenting. Hvis der kommer nogen, så slukker bare. Så løber vi. De kommer op der, det der. Kæft, det er klart. Det er så fucking klamt. Ej. Get op. Det er kraft, det er med sædet. Jeg har fucking ondt i maven. Nej, kom nu, Andreas. Nu er nogen af is. Svin, okay, svin. Andreas. Nej, heller. Jeg er faktisk orgasme, det ved. Fucking husk, Erik Jomfru, der er ingen her. Nej. Og der skal være med det, så du må pisse i glas. Du skal drikke det. Heller. Andreas, kom nu. Så jeg skal have 2 af det i orden. Jo, kom nu. Du må tage 2, så pisser jeg i glas, og du også drikke det. Ej, 2 kopper er fint. Jo. Prøv at se, hvor meget der er der. 2 kopper, det er fint. Okay, så 2 kopper. Kom så. Det er godt, jeg skal om hånden. Bliv ventet. Andreas, så skal du fandme også selv komme i gang. Så lad være at vise det der film, det er fucking nede for mig. Hvad fanden laver du nu? Han laver alt pissene ryger ned i bunden. Kom nu, tyk, Andreas. Så skal han bare drikke. Andreas, kom nu ind med det. Ja, så skal han bare have en pisse. Det er godt. Kom nu, Andreas. Kom nu. Kom nu. Så er der ikke kun nogen penge. Andreas, vil du prøve igen? Så er det kraft, det med en pisse. Eller, kom nu, Andreas, kom nu. Kom nu, Andreas. Andreas, skal du have dine penge? Andreas. Han mangler stadig en kop med. Ja, kom nu, Andreas. Jeg får ikke penge nu. Jo, du får dine penge. Jo, hvis du æder det, Andreas, kom nu. Nej, Hold nu kæft. Nej. Stig, mand, jeg bare... Han lige brækker sig. Prøv at komme derfra, mand. Ja, hvad så? 2 kopper. Først var det 3, nu er jeg slået. 3 kopper. Men hvor langt vil I ned? Okay, fint, hvis du bare spiser den Det her er jo kaffe, sjovt, fint. så. Luk nu røven. Hold nu kæft. Der er fucking 500 kroner. Må du så spise? Okay, 500 kroner er fucking mange penge, mand. Ja. Jo, fucking 2 kopper. 3.
Okay, det var ikke en skid, mand. Vi er gået fra... Andreas, Jeg har kun taget 2 teskeer. Ja, og jeg Jeg har ikke fået pengene. det var ikke en skid, Andreas. Så har vi aftalt først, det var 3, og så er vi kørt ned på 2, og sådan. Prøv at tage fucking mange penge, der her. Han kan sgu da få en 50, det er reelt. Nej, mand. Han får ikke en skid. Han skal spise det hele. Det er rigtig langt. Det er rigtig holdning. Fint. Jeg synes godt. Vil du stoppe, Andreas? Stop. Vil du stoppe? Kan vi så ikke sige en halv? Nej, ikke en skid, mand. Ikke en skid. Så er ikke syg. Ikke skid. Jeg har taget 2 skift. Nej, kom nu, Andreas, mand. Jeg tager penge, så hvis du stopper. Stop. Og irriterende. Fint. Fint. Læg pengene igen. Kom pengene igen. Ikke på gulvet, skal jeg. Tag posen op til, at du ved, du brækker dig. Du skal mod på, at jeg tager posen. Det er jo bare, det er kigge. Nej, hey, du må selv op. Det er fucking klart. Det er bare lækker. Det er lækker. Den der, og så en til. Hallo, skal vi sætte et bræk? Skal vi lige smide det i saunaen? Nej. Jeg vil bare sige, det er jo mig, der er det morgenkøkken. Ja! Det er rigtig åndelig urin. Kom nu, Mads. Ej. Jo, kom nu. Hvor er der fucking mange penge der her, mand. Okay, du har 10 sekunder til at gå i gang igen, mand. Så er vi. 1, 2. Han er i gang nu. Nu er han i gang, nu er han i gang. Han er i gang. Jamen, han bruger det hele tiden. Det er sådan noget, der er klokken 3. Du er stadig til mig klokken 7 i morgen tidligt. Kom nu. Og så når du har... Du skal også, du skal drikke det, der ligger i bunden. Nej, så Det hele Det går ned i bunden. kunne godt dig med procent. Okay, det er ordentligt. Kom nu. Kom nu i gang, Andreas. Det er ordentligt. Kom nu. Ind i munden, Andreas. Kom nu. Jeg kan ikke. Jo, kom nu. Nej, så lad være. Så får du ikke noget. Så ryger pengene. Du har 5 penge. Hold nu kæft, Lad ham bare ind til kæmmer. Jo, kom nu, Andreas. Nej, bare lad være. Bare ikke gøre Det er sådan her. Godt, det er mig. Plus ham næsten, så jeg ikke gider. Eller der kan du bare lige den der pizza ud af munden, mand. Kom jo, kom nu. Hey, han er stoppet. Pis på bordet nu! Jeg tager mine penge igen, mand. Det er. Hvem var det, jeg skulle veksle med her? Hvem var det, skulle have en 50'er? Ja, så har jeg 100 her. Ja, jamen, det er mine.